Kan vi bygge os til bedre læring? Et sandt byggeboom har ramt den danske folkeskole. Rundt omkring i landet bygger man om og bygger nyt for at skabe en mere innovativ skole. Men hvad gør de nye fysiske rammer ved skolen, børnene og lærerne? Kan arkitektur skabe bedre læring? Jeg tror, man kan nå rigtig, rigtig langt, hvis arkitekturen og det lærersamarbejde, der foregår i arkitekturen, hænger sammen og fungerer, og at man har nogle fælles visioner for, hvordan de rum skal bruges. Og hvordan stiller de nye fysiske rammer læreren? Det stiller læreren enormt sårbart, og det stiller skolen sårbart, fordi de står ligesom, man skal opfinde den dybe tallerken på de enkelte skoler. Vi kan facilitere en hel masse ting, og vi kan understøtte, men læringen, den kommer jo ikke af arkitekturen. Hvad siger forskningen om det? Jamen det vil den også sige, eller noget af forskningen vil i hvert fald sige det. Ikke? Altså at arkitekturen kan fremme eller hæmme en masse processer, og kan fremme og hæmme nogle måder at relatere sig til hinanden på. Ja. Hvis man ser ideen om barnets skala, som det var i 50'erne, er jo noget andet end ideen om barnets skala i dag. Ja. Og der er tegnstuerne jo med til at definere, hvad er barnets skala i dag. Hvad er en børnekrop for noget, og hvad har den brug for? De fleste danske skoler er bygget for at være rationelle. Og det vil sige, at man har nogle store klasserum, og man har nogle gangarealer, der er store nok til, at man kan bevæge sig mange børn. Og så har man en skolegård eller nogle udearealer, hvor man kan lege, og hvor man kan få noget frisk luft. Og det, som jeg tror er rigtig væsentligt, det er, og fantastisk jo er, at man har opdaget, at man lærer bedre, når man har det godt, og når man føler sig tryg, og når man har selvtillid, og man har mulighed for at finde hjem. Når man bygger nyt og bygger om, sætter man faktisk store krav til skoleledelse, og til, at lærerne skal i gang med at tænke klasseledelse ud af klassen. Ja. Og det er faktisk et kæmpe arbejde. Der findes ikke så meget praktisk erfaring, vel? Det er som om, at der er utrolig gode intentioner, og alle vil kun det bedste. Men hvis man går tættere på, i nogle af de processer, vi har haft, går tættere på lærerne og siger, hvordan er det så, I skal arbejde? Og hvad betyder det motoriske barn? Hvad er det for en... Vi vil gerne vide helt praktisk. Og så siger de alle sammen, så har de alle sammen et eksempel, der at man kan hoppe alfabetet. Ja. Og så siger vi, ja, den kender vi godt, men hvad så? Ja. Og der kan man godt mærke, at der er et enormt behov for, at man på landsplan i virkeligheden finder ud af, hvad betyder den læring. Og der synes jeg, der har været utrolig meget fokus på, at man har forsøgt på landsplan at sige, hvad der er brug for her. Vi har brug for nogle grupperum, vi har brug for nogle steder, hvor folk kan reflektere lidt over tingene osv. Men der er ikke nogen, der har sagt, hvordan skal den undervisning foregå i praksis. Og der synes jeg, at vi har i hvert fald som arkitekter enormt behov for, at der er meget mere skarphed fra brugerne og fra lærerne, først og fremmest fra lærerne, altså, og meget mere viden om, hvordan er det, man gør det her? Hvordan understøtter man de forskellige intelligenser osv.? Ja. Fordi det er meget teoretisk. Det er det, og hvis man tænker, de fleste af de mennesker, der er voksne nu, og skoleledere og lærere, den skole, de har inde i hovedet, det er sådan et klasseværelse her. Det er den rutinisering, det er den rytme, det er det, der er skole for de fleste af os, fordi det er det, vi er vokset op med. Det er også det, de har lært på seminarerne, altså at være klasseleder for sådan en enhed. Ikke? Og det, som jeg oplever rundt om i landet i kommunen, det er, at den enkelte skole står hver gang med opgaven med at opfinde, hvad så nu? Lige præcis. Altså lige præcis. Okay, nu må vi ind og evaluere, hvad er det for nogle nye magtformer, der kommer? Hvad er det for nogle nye problemer, der kommer? Hvad er det for nogle relateringer mellem børnene og mellem børn og lærer, mellem lærer og ledere, som den her arkitektur, som der er den generaliserede tendens, der er, hvad det er, den understøtter, hvad det er, den hæmmer. Sådan, så man kan begynde at justere, sådan så at lærere og ledere står med et udgangspunkt, når de skal i gang. Det er en kæmpe opgave, ikke? Jeg synes jo, det er rigtig, rigtig synd for lærerne, at de får så lidt hjælp til at gøre det her. Og de får så lidt hjælp til at finde ud af, hvordan laver man klassesamarbejde, hvordan laver vi nogle lærerteams. Altså, der har været mange ord på, hvordan undervisningen skal foregå, men hvad betyder det? Hvis man
sådan set bare tilbyder ny arkitektur, så præger det jo ikke læringen anderledes end læreren ved det, eller lærerne ved det. Fordi det er jo sidst dem, der præger undervisningen. Og der synes jeg simpelthen ikke, at lærerne får nok støtte, og jeg synes, der bør virkelig være meget mere fokus på at finde ud af, hvordan man gør det her, end at bygge alle skolerne om. Jo, for det kræver også mod til at opbløde på autoritetsrelationerne. Ja. Fordi det bliver nemt sådan, at klasseværelset er lærerens, og de differentierede læringsrum uden for klasseværelset er børnenes. Ja. Så hvordan er det, læreren skal ind og skabe autoritetsrelation? Ja. Når jeg kommer rundt omkring, så synes jeg alligevel, der er nogle forskel på, hvordan de her ting er udført. Hvordan laver man nogle rum, som ikke betyder, at lyden bliver kastet rundt på en måde, at eleverne bliver hele tiden for at vide, at de skal trykkes, og dem, der er de største kroppe, de bliver skubbet ud af rummet, fordi de er faktisk for larme. Ja. Det er også vigtigt nogle gange, at man lader rummet larme. Der kan være steder, hvor man sådan siger, men det her, der understreger vi simpelthen, at vi har et stort rum, og der må man godt råbe. Altså, og man godt kunne høre sig selv, og kroppen må godt være til stede. Og så er det klart, så er der ikke nogen, der skal begynde at skælde ud og sige, at man ikke må larme. Så skal der være steder, der skal være rigtig mange steder, hvor akustikken er så dæmpet, så man kan holde ud og føre en samtale, hvor man ikke, som du siger, bliver trykket, fordi man kan ikke holde ud og være i rummet. Ikke? Spændende, så det du faktisk lægger op til, det er, at man tænker differentieringen meget mere igennem. Ja. Altså, vi har jo rigtig mange håndtag, vi kan dreje på i arkitekturen. Arkitektur er jo noget meget, meget, meget sanseligt noget, som både påvirker kroppen, men også kan forstås af kroppen. Og der har vi nogle helt sådan basale værktøjer, som det er vigtigt, vi er bevidste om, og som vi bruger aktivt, og skal helst bruge aktivt sammen med den pædagogiske vision. Men der synes jeg, man er nødt til at være lidt mere konsekvent og lidt mere radikal i sin tankegang, og ikke altid få tingene jævnet ud, så alt skal lyde ens og føles ens og være lige rengøringsvenligt. Man bygger om og nyt for at opnå en fleksibilitet. Så fleksibilitet, det betyder måske noget der det samme som ro, renlighed og regelmæssighed betød i tidligere tiders skole. Mange elever bruger rigtig meget energi på at holde sig stille i klassen, på stolen, ved bordet. Det er faktisk en meget strabasant aktivitet, at skal være læringsrelevant, når man sidder der foran læreren og viser, at jeg vil gerne være med. Det er en måde at være på, som har godt at blive suppleret med andre måder. Man har en lang skoledag.